Henriette får en fynsk udfordring lige om lidt. Mulle, din mørbræk er som det vanligt tykkes med øjenbrynene. Skål! Skål! Skal vi trække? Det vil jeg gerne. Jeg skal give den skål, skal jeg? Træk nu! Hold da fest! Godt nytår i Kvickly. Lægger oksemørbræd per halv kilo kun 44,95. Silvan har udsalg med masser af superstærke tilbud. Vil du gøre et kup? Så gør dig klar. Vi starter på mandag klokken 9. Velkommen til Danmarks største gør det selv udsalg. Vi ses. De færreste tænker over det, men Kellogg's Rice Krispies er lavet af ris. Rigtig ris. Faktisk starter hver eneste lille crispy som et nærende riskorn. Og bliver til en sprød Kellogg's Rice Krispie. Sukkerindholdet er lavt, og børnene er vilde med den. Især når de bruger en ski. Kellogg's Rice Krispies. God næring for rigtig ris. Danmark har en avis, der sætter begivenhederne ind i en større sammenhæng. Jyllandsposten har flere korrespondenter i udlandet end noget andet dansk dagblad. Læs Jyllandsposten. Danmarks største morgenavis. Hvis de vil vide mere. Nej, 9-1200 gram helt frosne laskavillaks til godt nytårspris kun 30 kroner. Superbrugsen frisk med det hele, også med prisen. Guilty, det nye album for Monique. Guilty, 12 klare hits. Guilty, fås over hele landet. Now, who's calling JJ on this mighty fine day? This is the T-Bone Ranch. Well, it's the only ranch in sight. Sure in hell gotta be the T-Bone boy. Can I talk to Jens Jørn? What? Er det dig, Poul? Kan du holde skruen i vand derovre i Svendborg? Jo, da. Ring til dem, du kender i USA og Canada. Vi har lige sænket prisen med 30%. What the hell kind of language was that, JJ? That was Danish. Danish? Ain't that something you eat? Ja, stik i vej. Mellem måltiderne skal børnene have noget, der ikke ligger for tungt. Kindermælkesnitte, lavet af hvedemel, æg, smør, sukker, honning og frem for alt sød mælk. Kindermælkesnitte er den lille, lette og righoldige mælkebid, som børnene elsker. Find den på køl ved siden af mælken. Det er nu 5 år siden, jeg startede Larsen Rejser, og det skal fejres med en masse gode jubilæumstilbud. For eksempel kost fra 1998. Bestil din rejse nu og vind 1 million kroner. Hent det store nye rejsekatalog i Jysk Sengetøjslager. Bøfmarked til godt nytårpris, bare mindst 25%. Oksefilet med fedtkant per halv kilo kun 49,95. Frisk oksemørbræd per halv kilo kun 79,95. Engelsk bøf og oksefilet per halv kilo kun 59,95. Superbrugsen frisk med det hele, også med prisen. Jakob Haugaard og Lotte Heise tager på ferie sammen. De er i byernes by, hvor Jakob ser på kunst. Okay, 2 times Eiffel. Og Lotte tjekker moden. Tag med til Paris mandag 20.30. TV2 og SAS Jackpot præsenterer Jakob og Lotte i storbyen.
Kaskader af farvestrålende fyrværkeri fra 14 forskellige lande kan de se 22-25, hvor George Plimpton viser rundt på en historisk rejse fra kinesere til kæmpe computerstyrede lysshows. Alverdens fyrværkeri 22-25. Nu tager Henriette og hendes kamerahold til Fyn for at hente endnu en udfordring.